Velkommen til Sallinge Radio, din hit radio på mit fire. Sallinge Radio. Sallinge Radio. Jordbær, jordbær. Jeg har aldrig smagt nogen jordbær før. Jeg vil gerne smage jordbær. Det er dejligt at spise jordbær, siger mine venner til mig. Jordbær, jordbær, så kommer jordbær. Jordbær, jordbær, så kommer jordbær. Køb en ko hos Hans Petersen og få en racistisk joke midt i købet. Konventionel landbrug. Hvem har brug for kun vel? Inger Støjberg. Inger Støjberg. Inger Støjberg. Inger Støjberg. Ingen solceller på min mark. Hvor skal jeg så sprøjte mit gylde? En død fjord er god fjord. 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 Vi har det bedst, når vi ikke rejser. Er du træt af at rejse og lære nyt, så skulle du prøve at blive hjemme. Rasmussens rejser, for os der ikke kan lide udlandet. Rasmussens rejser, vi bliver hjemme. Magen smager ingenting, ligesom det skal være. Sallinge Radio. Sallinge Radio. Sallinge Radio. Velkommen til programmet om at hade er for nye naboer. Vi har Lone med, som engang oplevede, at der var nogle fra Odense, der flyttede ind ved siden af. Og det var hun rigtig træt af. Vi hader at få nye naboer. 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 Velkommen, Lone. Fortæl os om din oplevelse.